Mange danskere er vant til at se disse omgivelser i deres hverdag. De høje bygninger, en larmende trafik, et aktivt natteliv og en café på hvert hjørne. Men langt fra hele Danmark ser sådan noget. I denne serie har jeg besluttet mig for at besøge nogle af de mindre befolkede områder af Danmark, for at se, hvordan deres hverdag og kultur er. I dag går turen til Klitmøller i Nordvestjylland, også kaldt Cold Hawaii, kendt for sine store bølger og en masse surfglade turister. Klitmøller ligger sådan cirka 440 km fra København, og der bor omkring 1.022 mennesker i byen. Nu er vi ankommet til Klitmøller, og som I kan se rundt om, så er det allerede meget, meget anderledes end inde i København. Men hvad er det helt præcis, der gør det her sted så særligt? Og hvorfor foretrækker folk at leve her, i stedet for inde i storbyerne? Det er det, vi skal finde ud af. Klitmøller er et meget hyggeligt sted, med perfekte campingmuligheder. Men for at finde ud af, hvordan det skiller sig ud, og hvad det der gør det så specielt, så må vi spørge nogle af de lokale, der bor her. Hvad vil I sige er sådan noget af det fede ved at bo sådan lidt længere ude, i forhold til at bo i en stor by? Jeg sætter meget pris på de tætte relationer, der er herude. Man er ikke bare en brik i et stort puslespil. Turismen har lidt ændret stedet hernede. Hvordan har I sådan lagt mærke til, at stedet har ændret sig, efter at det blev sådan et stort turistområde? Altså, det er klart det der med, at der kommer mange flere mennesker. Det er lidt sjovt sådan, om sommeren, så er det bare storm med mennesker. Det er i hvert fald sådan tydeligt at fornemme, hvornår det er sommer, og hvornår det er vinter. Ja, om sommeren rider det ret meget på den der Cold Hawaii-bølge med surf og sådan noget. Surferkulturen har haft kæmpe indflydelse for turismen her på Klitmøller. Og det er sjovt, fordi byen tilhørte originalt fiskeindustrien, men i slut 70'erne blev byen opdaget af surferne, da de fandt ud af, hvad bølgerne havde at byde på. På grund af de specielle vejrforhold i området og de to rev, der ligger lige ud fra kysterne, er Klitmøller en af Europas bedste locations. Der er både mulighed for windsurf, surf og kitesurf. Og alt sammen i forskellige sværhedsgrader, alt efter hvor du er, og selvfølgelig vejret. Men jeg er ikke en surfekspert. Jeg har faktisk aldrig været ude og surfe, så jeg tænkte at gå hen og tale med en, der havde. How long have you been surfing? I'm surfing since 3 years. So what is it in surfing that stands out from other sports? I think it's definitely that you're very, very close to a big power, and that's the ocean. So you're into it, you're in the ocean, and you actually don't have any control about it. So that's very different from playing football or tennis or, yeah. So in a way, surfing is about gaining control over something that you, in a sense, maybe shouldn't be controlling. I don't think that you can ever control the ocean. It's just what you learn when you go surfing is that you cannot control it, but you can deal with it, so you can survive. Okay. Yeah, but you can never control it. Men for at finde ud af helt præcis, hvor fedt det er, så skal man selv lige prøve det. Så det er det, jeg tænkte mig at gøre, men jeg skal lige skifte først. Nu skal vi ud og se, hvordan det går. Efter at selv have været ude og prøve at surfe, så kan jeg faktisk godt se det fede i det. Følelsen af at komme op og stå på sin første bølge er ren og skær ubeskrivelig. Man falder et par gange, man får nogle skrammer, man slår sig, det er trættende og udmattende, men selv med alt det sagt, så er det 100% værd det værd. Og jeg vil da helt klart opfordre jer andre til måske også at prøve det, hvis I tror, det skulle være noget for jer. Men med det sagt, så vil jeg sige tak fordi I så med for i dag, og vi ses igen næste uge, når vi tager til Anholt for at besøge Danmarks eneste ørn.